Det skal testes. Væk for helvede! Altså, det kan være underligt. Der er ikke nogen, der dør, vi kan ikke. Nanu! Put it med kræk, au! For stålen. Nej, det kan man ikke. Okay. Hvordan har du med, at du er med i et fotoprogram? Ja, jeg synes bare, Det er Photoshop. Det er top i Ej, sæt liste op, om det kommer i det. Sæt liste op. Du skal ikke tage den nederste ski der. Du skal ind i sådan, fordi... Ej, hvor er det sådan lige? Nej, lige... Ja. Kom nu. Kom her. Ja, jeg ser noget. Nej, venstre. Kom nu venstre. Nej, der er venstre. Ej, der er svamlet hernede. Simpelthen ingen Nej, det er vandet lige over... Er det også, der er ret ud der? Så kan man jo... Ja, det er det. Det er lige 20'er, det er lige 20'er. Godt hav. Hvor ser det ud? Polo, det er årets bil. Det er årets bil 2013, mand. Det er sindssygt, det kører, mand. Den er lige glad. Nå, det er lige glad, mand. Den er der noget udefra. Ja. Det er Så er i gang i det. Hvordan har du med, at du er oppe på den nye rollercoaster? Men det gik fandme stærkt. Det er sådan, man det. Hvornår stopper jeg? Og så kommer der en frisk kameravinkel, der kommer lige præcis her. Kuk, så går den ind her, så det kigger aloha. Så går den ind her, så aloha igen. Så kigger den ud på dig, så kan du kigge over på kameraet. Og det er meget kompliceret. Kæmpesaven med en kaffebinder med formiddag. Ja, jeg hjælper her. Så handler det om den her fuldstændig. Eller som om den har charreret sig på pækker. Nej. Så. Jeg laver effekt. Giv mig det kniv, og giv mig det mobiltelefon nu. Nej, du kan ikke. Nej! Oh my god, jeg tror du kastede. Ej, det er ikke sindssygt. Det var en overgang, hvor du sagde, at jeg tror, det er sindssygt, eller så smider du sådan en flaske om bag dig. Og så er det bare glas. Og se, hvis det continues derovre. Så kan jeg da også godt lige tage en enkelt lige en, ikke? Jeg bliver ved. Jeg er ligeglad, mand. Jeg er ligeglad, mand. Må vi se, om han går eller hvad? Der skal være mere honning i. Der skal være mere honning i, men det er ikke det, jeg købte det her. Jeg skal have den sidste. Ned til det. Oh, motherfucker!
Don't touch the belly. Don't fucking touch the belly. I'm gonna fucking twat you away. It was below. It's below the waist, eh? It was below the belly. The waist. Belly. Vesten. The belly. Det kan være top der. Ja, det gør han. Ikke belly shit. Jeg ved, jeg bliver ikke til det der. Det der, derfra. Fucking wanker. Martin, jeg synes det. Jo, men det gik så godt med stykker, den her. Det kunne jeg da stykker af det. Union! Jeg vil godt tage. My body is over the ocean. Okay, nu er jeg nogen. Det gør jeg ikke. Ja, hvad var det? Det var det meget spændende, faktisk. Sektion. Så zoomer vi. Okay, det går væk. Kenneth, jeg synes bare, du er så fucking lækker. Du fyrer, mand. Det er jo kæft. Så er vi i søen her. Mega lækker sø. Så skal vi op til herselskabet. Det kommer bare. Det er jo helt fint. Så er det morgen footage her. Wow. Der er kunst. Og med kaffe, så går en 10 minutter sådan ned på den sorte tønde. Wow, du har det godt, Pau. Der må kaste op, Pau. Det er ikke kæft, det er lige en lort, du gør. Jeg har fundet kaffe, eller skal du ikke have noget kaffe? Har du set på? Snaps i det der. Snaps? Jeg vil også se, hvad det der. Det er hans far med, den er på snaps i. Nej, det er faktisk noget. Det er ikke med det. Og så har jeg faktisk rødvand derovre. En snitsår? Ja. Lander du det godt? Nej, jeg ved ikke, at jeg Det er fordi, du har rendet rundt hele natten og luret på alle folk, mand. Det er sæt med skummel. Hold kæft, du var væk i lang tid, det var. Nej, det. Ja, rigtig lang. Nej. Jo, egentlig sjældent, når det går. Lige fra det blev mørkt, og så vi tænkte over, han har bare de helt on and off, så han væk igen. Skal du have en øl? Hvad med rom og cola? Det kan simpelthen ikke filme, det kan. Det er virkelig svært at holde vand her. Hvad så? Hvad kan du så? Åh, mand.
Det er stik vand og hjælp. Så var det. Ja. Hvordan fanden er du sådan en health freak? Du ser meget mere frisk ud. Det var dejligt, det der. 2 år. Er du med på sten, saks, papir? Hvor mange penge skylder jeg nu? Hvor mange penge skylder jeg fra? Vi sten, saks, papir om en dobbeltlytte. Det er kun 2 øl. Hallo? Jeg synes, jeg kan mere. Det er federe med ikke mere. Det er godt. Nå ja, det er godt nok. Han har lort, hvor I lader. Det er stille og roligt fart her. Det gør jeg også. Det er dig, mand. Trader, mand. Det er dig, mand. Jeg vender op og ned på dit liv med en dukke. Op og væk og med, ligesom Gustav til at sidde. Og jeg sørger for, at du ikke kan sejre. Du kan takke mig, når du bliver Danmarks mester i numsegar. Ring det var til, at jeg ser lidt lort. Jo, fuck med dit hoved, der tror, du har god mød. Ingen tvivl, vi vil bruge for det fulde. Så du kan tage den der stang, ligesom du tror. Okay, hvor vi skal tage det. Det er sjovt, der er fedt.
Åbn munden.